Åh, mor. Hvis du virkelig skal være her hele dagen, behøver du så at holde mig i hånden? Ja. Yeah, mor er i skole! Og det er ikke hele dagen, men hele ugen. Jeg har nattevagten. Nej, mor. Skal du have en ble til din baby? faktisk så er jeg helt stueren og har været det længe, okay? Men ved, man har overtaget, når stemmen stiger en oktav. Gumbo, får hun bare lov at sige det der? Du fik lige klaps. Hvad? Har du måske en bedre idé? Start med at tale normalt, og lad hende så smage sin egen medicin. Prøv med det her. Du skal se, hvad det er. Tina? Jeg vil bare foreslå, at du måske er en bisse, fordi du er usikker over din mikrohjerne og det faktum, at du stinker af våd slagter. Åh, den lugter kun på grund af noget med mine kirtler. Kirtler! Oj, det virkede faktisk. Ja, det var sjovt. Men held og lykke, når Tina kommer tilbage, og din mor ikke er her til at holde dig i hånden. Bare rolig, gumsedreng. Jeg holder dig i hånden i gymnasiet, hvis det er det, der skal til. Gumsedreng! Åh, mor, du er bare så pinlig! Det brænder! Min øjne! Hvad var det? Det ved jeg ikke. Maling? Det er mit hår! Hvad var det? Klor fra poolen! Hvad var det? Gødningsmiddel! Nå, men så er alt jo i orden. Men du får stadig 2 timers eftersidning for at bringe mit smukke ansigt i fare. Altså, rektor Broen, du må være strengere end som så. Okay. 4 timers eftersidning. 8 timer. Godt. Vi ses til eftersidning, Watson. Mor, det var ikke en hjælp.